synes jo ikke, han er fri. Så han er mere fri, end han har været i 14 år. Men forestil sig, at danskerne ikke kunne tage, hvis de har råd, tage på sommerferie til sommer. Altså han kan rejse rundt i Mauretanien, og det er til det, eller det, jeg ved ikke engang, hvor meget han må rejse rundt. Men han er jo ikke fuldstændig fri, som vi kan sige at være i Danmark. Det er så et billede, altså han er jo hvis han virkelig er sådan her, så er han virkelig et ret stort menneske. Tænker jeg, altså bare det at acceptere, at skolen selvfølgelig skolen skulle have et liv, mens han er væk, det synes jeg, det gjorde faktisk arbejde. Nej, det er okay. Men det var også noget, det jeg spurgte ham om. Altså, det er netop det der med bevægelsesfrihed, ikke? Altså, vi er også privilegeret og forkælet netop i Danmark, at ja, med de andre og jeg spurgte ham, hvordan han føler han sig overgået, nu føler han sig, det er han mærke til, at der er øjne på en, der kommer hele tiden, og hvordan han føler mange bedre og har det. Well, I will suppose very clearly that I applied for advancement on my thesis at the time. For not getting them. That's right, the US said you are not getting them. And then that's my fight now. But I can walk on the street, I can go about, and I'm very happy for this, but I'm free now, and I will fight to defend my rights, because the US cannot decide what I get. If they want to do people that are going to take the US. Friday in this week, you were supposed to be the keynote speaker at the Denmark General Assembly, but you're not allowed to travel, so what does that make you think? How free are you? Okay, I know mathematics, so you can how much house arrest take away from your freedom, how much percent, you take once you are in your hand. So, I am much better than Guantanamo Bay, way better. But this shenanigans that the United States keeps ongoing with me is not acceptable. I will not accept to be involved in this. No, that is not okay. Because they wrote here in this decision, they agree that I will not threat anyone. No. And I should be given my rights fully. I am very upset because I really want to see Denmark. You know, I like this Castle Blue, this book, and I really want to shout Kaiser Intretoy. Yeah. So this mentality, like, I really want Denmark is championing human rights. I really want them to understand that, like they say, Kaiser Intretoy. So, this is in relationship to America. It's very easy, like one say, oh, people in Pakistan are oppressed. And Denmark goes out and says, yes, they're right. Or in Egypt, or in Mauritania, or in... But when it's the US is the one who is violating human rights. But everyone is quiet. So, this is, to me, it's very disturbing. You know? Because in America should be a leader in human rights. Because America is the first modern democracy. America should be a beacon of democracy. You know, and Denmark, being a member of the tribe, I would say, a member of the Western world, they are in a better position to talk to the US. No, it's not okay that you violate human rights, because if you do that, you make it easier for smaller dictatorship to violate human rights. And I need Denmark to stand up with me, because I'm a peaceful person. And all I want is just doing my job and speaking out, do human rights work that I want to do. And they can do that. Denmark can say, yes, we give him document, he can travel and he can speak and he can say what he wants. Because freedom of speech is it's very it's sacred. Should be sacred.
I really want them to accept that. Not because the United States government violated Denmark should be one. Honestly, that's very shameful. We are known all over the world for being the front fighters for exactly the freedom of speech. And now you have written your diary full out, because the first version of your Guantanamo Bay diary, it is filled with blanks, blanks have been censored. And now you have written a version where you have filled out all the blanks. You're not allowed to publish it. So what do you think our stand in Denmark should be in that connection? When in Denmark should be this for freedom of speech. If Salahi wants to speak out, we give him a platform to speak out. It's not, we are not this double standard. If you want to bash Arab or bash Muslim, it's okay. We give you a platform and we make your video. But if you want to speak not against your violence of the US, that's between you and US and Mauritania. That is not, no, it's not enough. I believe in freedom of speech. Freedom of speech, if they want to speak against me as a Muslim, against me as Arab, against my country, that's okay. But I want also this freedom of speech to extend to the other side, you know. And now you are using your freedom of speech by making this interview. Are you afraid that the Mauritanian or the American people would come after you after what you've been criticizing here in this interview? Roshi, I would not shut up. I would not back down. Yes, they sent me people, they told me to stop doing this stuff and to be a nice person and so. I am a nice person, but I will not break the law. Because in Mauritanian constitution, freedom of speech is sacred. And I am using my freedom of speech. I am not saying anything against the law. But I am saying I want Mauritania to respect the law. I want you to respect the law. I want Denmark to help me and to stand by me respecting the law. I am not afraid. And I would always talk, but I would never break the law. Mohammed Islahi, thank you so much for taking our time and sharing your life with the listeners of Roshi Sporlede at Radio 24/7. Thank you so much. Thank you very much, Roshi. God bless you. And thank you, Denmark. Ja, og det sidste, han siger her, det er jo, at hans kamp for at få papirer og sin rettighed tilbage, det er noget det, som han kommer til at kæmpe for nu. Og jeg spørger ham så, hvor fri er du egentlig, når du nu sidder i husarrest? Og hvor han så siger til mig, jamen altså, hvor meget frihed har man, når man nu er i husarrest? Hvis du kan fortælle mig det regnestykke her, så skal jeg nok svare på det spørgsmål. Men det jeg siger og understreger mange gange, det er jo, at han ikke accepterer hans straf, det kommer fra loven. Men jeg er lige glad med, hvem det er, han nu får det ikke, at rejse ham ingen tryghed. Og den er det som på dansk også, hans tyske faktisk ret godt. Så det her udbytte med det er, at det er det, vi skal
Af de arbejdstimer, der i dag lægges på arbejdsmarkedet, de kan erstattes af robotter og anden teknologi. Det forudser Innovationsfonden, men er det så skræmmende, eller måske godt at tænke på, at det ser de nærmere på. Godmorgen og velkommen til P1 Morgen denne torsdag, den 27. april med Jan Falkentoft og Maria Dom. Vi vil gerne gøre vores boliger mere energivenlige, men det koster. Og derfor så går vi lidt ud af den varme grød og synes, det er en meget stor og svær, men nødvendig beslutning. Det siger en nybagt husejer. Og at gøre vores boliger mere klimavenlige er altafgørende, hvis vi skal nå målene om at nedbringe vores udledning af CO2, siger en klimaekspert. Det er imponerende, så mange regler, der findes for ledige. Alene den måde, man kategoriserer arbejdsløshed, er lidt jungle. Faktisk er der 80 forskellige måder at være ledig på. Og det skal der gøres noget ved, fortæller Michael Olesen mere om i radioavisen. Men allerførst skal det handle om robotter. 40% af alle vores job kan nemlig erstattes af en robot. Det viser en rapport fra Innovationsfonden. Her man ser på, hvilke opgaver robotter kan udføre med den teknologi, der er kendt i dag. Og resultatet er overraskende, mener Peter Høngård Andersen, der er direktør i Innovationsfonden. 40% af de arbejdsopgaver, der er totalt i den danske arbejdsstyrke i dag, de kan automatiseres, og dermed kan man frigøre folks arbejdstid til noget andet og mere meningsfuldt. Robotter har allerede gjort deres indtog på mange produktionsvirksomheder, men fremover vil det brede sig til mange andre brancher. Inden for servicesektoren kan såkaldte humanoide robotter, altså hvad man vel godt kunne kalde menneskelige robotter, overtage jobs inden for eksempelvis undervisning. Det kan være svært at have små børn, hvis man arbejder på skæve tidspunkter. Derfor vil børneminister Mai Mercado give dem en ny mulighed, skriver Jyllandsposten. Børnene skal kunne få en deltidsplads i en institution og blive passet om aftenen af en privat børnepasser. Og det skal kommunen give tilskud til, siger Mai Mercado. Der kan være mange grunde til, at man måske ikke har lyst til at sende sine børn hen i en institution kl. 8 om aftenen, men man kunne måske i stedet lyst til at få et tilskud, hvor man enten en mormor til at passe, eller det kunne være den 18-årige pige, der bor i opgangen eksempelvis overboen, og som man jo kender rigtig godt. Hvis forslaget bliver vedtaget, skal forældre lave en kontrakt med babysitteren og derefter have den godkendt af kommunen. Først da vil man kunne få tilskuddet, som der endnu ikke er sat kroner og øre på, siger Mai Mercado. Og når det kommer til selve vurderingen af, hvornår har man skæve arbejdstid, jamen så er det jo en vurdering, som der bliver truffet ude i kommunerne. Når en arbejdsløs fremover skal i job, så skal beskæftigelsesindsatsen ude i jobcentrene være langt mere enkel. Det mener kommunernes landsforening, som har talt sig frem til, at der er kommet 77 nye regler på området siden 2007. Det gør arbejdet alt for besværligt for jobkonsulenterne, siger formand for KL, Martin Dam. Samlet kompleks, vi skal forholde os til, eller medarbejderne, er nu rundet 30.000 sider lovgivning, og det er simpelthen ikke godt nok. Først og fremmest vil KL sænke antallet af forskellige kategorier af ledige. I dag inddeles de i 28 grupper og 80 undergrupper, der alle skal håndteres med forskellige krav og indsatser. Det skal erstattes af fælles rammeregler, og de 80 undergrupper skal barberes ned til bare 5, siger Martin Dam. Så vores rolle i det her, og det vi håber på, det er, at alle anerkender nu, at det er gået for vidt, og at der er politisk vilje til at komme tilbage til start, og så få lavet et overskueligt system til glæde for både ledige virksomheder og de ansatte. I dag bruger en sagsbehandler på jobcentrene gennemsnitligt 3/4 af sin arbejdstid på at administrere den nuværende lovgivning, viser opgørelsen fra KL. Herhjemme er børnesygdommen mæslinger stort set udryddet, men i det tørkeramte og krigshærgede Somalia risikerer tusinder af børn at få den livsfarlige virussygdom. Derfor er FN's børnefond UNICEF lige nu i gang med en stor vaccinationskampagne i landet. Flere end 100.000 mennesker er strømmet til sundhedsklinikken i Baidoa, nordvest for hovedstaden Mogadishu. Et af de områder i Somalia, der er hårdest ramt af tørke. Mange er kommet langvejs fra med deres børn. De fleste er stærkt underernærede. For truslen om en alvorlig hungersnød hænger igen over Somalia. Over 6 millioner somaliere og cirka halvdelen af befolkningen har akut brug for nødhjælp, og af dem er op imod 1 million børn, vurderer UNICEF. Jane Bakaya er leder af sundhedsklinikken i Baidoa.
Vi ved kun alt for godt fra hungersnød i 2011, at hvis underernærede flygtninge får mæslinger, så er det en dødbringende kombination, især for børn, siger hun. It's a lethal combination, especially for children. I 2011 døde over 250.000 mennesker af sult i Somalia, og mange børn fik mæslinger, fordi de ikke var vaccineret. Og det må ikke ske igen, mener UNICEF. Derfor vil organisationen den næste måned vaccinere 360.000 børn i Somalia, og det haster, for 5.700 somaliere er allerede blevet smittet med mæslinger i år. Og det fortalte Frank Nellemann. Præsident Donald Trump og hans finansminister Steven Mnuchin har fremlagt et forslag til en skattereform, og der bliver brugt store ord om den. The most significant tax reform legislation since 1986. Den mest betydningsfulde skattereform siden 1986, som blev præsenteret for pressen i Det Hvide Hus. Finansminister Mnuchin sagde, at reformen vil betyde store skattelettelser for erhvervslivet. Our objective is to make U.S. businesses the most competitive in the world. De amerikanske virksomheder bliver de mest konkurrencedygtige i hele verden, sagde finansministeren. Selskabsskatten skal sænkes fra 35 til 15%. Kritikere af reformen siger, at der for det første mangler mange detaljer i den, for det andet en forklaring på, hvordan den skal finansieres. IT-nedbruddet hos DSB i går bør ikke give problemer for de togrejsende her til morgen. Lige efter midnat meddelte DSB, at alle salgskanaler igen er i fuld drift, så kunderne kan gøre brug af både billetautomater, DSB's app og også hjemmesiden. Store dele af i går gjorde tekniske nedbrud det i lange perioder umuligt at købe billetter overhovedet. Nedbruddet skyldes et strømudfald hos DSB's IT-leverandør NNIT, hvor chef Rico Larsen i aftes fortalte, at man ikke kendte årsagen til strømsvigtet. Al energi i vores ende og alt mandskab har været på opgaven om at få genetableret systemerne. Og det er der, vi har vores fokus lige nu. Efterfølgende kigger vi lige, hvad det kan fortsætte sig. Der kommer en del sol i dagen, ikke mindst mod nord og øst, men i løbet af dagen kan der altså også komme byer. De bliver måske med hav. Og omkring 8 grader, så får vi en vind, der er svag til jævn og kommer mest fra vest og sydvest. Radioavisen redigeres her til morgen af Peter Fagerholt Løfvald, og Maria Dom og Jan Falkentoft tager sig af Pete Morgen. Ja, vi gør. Og når man taler om klimaforandringer, og det gjorde du jo også, Michael, så er det jo svært at komme udenom energiforbruget i vores boliger. De står nemlig for 9% af den samlede CO2-udledning i Danmark, og det lyder måske ikke så meget. Men hvis vi skal nå målet om at nedbringe CO2-udledningen med 39% inden 2030, ja, så skal der ske noget med vores huse. Det siger Kurt Eriksen, han er bestyrelsesmedlem og klimaekspert i Ingeniørforeningen. Jamen hvis vi ikke energi- eller klimarenoverer vores ejendomme, så vil vi ikke være i stand til at nå de CO2-neutrale mål, som regeringen har sat sig for 2050. Så det er simpelthen nødvendigt, at vi som borgere går ud og renoverer vores eksisterende bygningsmasse. Ellers når vi ikke målet. Ja, det mål, som Kurt Eriksen henviser til, er altså, at vi i 2030 skal have nedbragt vores CO2-udslip med 39% i forhold til det forbrug, vi havde i 2005, og at vi i år 2050 gerne skulle være helt færdige med at bruge fossile brændstoffer. Det er en del af den internationale klimaaftale, som blev vedtaget i Paris for 1,5 år siden. Men mange af vores huse er bygget i 60'erne og frem til 80'erne, og i modsætning til i dag, der tænkte man dengang ikke så vildt meget på energiforbruget. Og det vil altså sige, at man ikke er isoleret tilstrækkeligt, og jo dårligere huset er isoleret, jo mere energi og CO2-udslip bruges der på at opvarme det. Så den gamle boligmasse er en af de største energisluger i dag, og det forklarer Kurt Eriksen her. 40% af den energi, som vi bruger i Danmark, den bruger vi på vores bygninger. Det er til opvarmning, det er til ventilation, det er til varmt vand, det er til belysning. Så der er absolut et kæmpe potentiale for renovering af den eksisterende bygningsmasse, og bygninger gør en stor forskel. En undersøgelse fra Boligejernes Videnscenter Bolius viser, at det især er yngre boligejere, altså dem under 40 år, der egentlig gerne vil renovere deres boliger og gøre dem mere energibesparende. 3 ud af 4 unge husejere vil gerne energirenovere deres bolig. En af dem er Liska Nielsen, der lige nu har overtaget nøglerne til et gammelt 70'er-hus i Ballerup. Hun er ikke i tvivl om, at der kan spares på varmeregningen ved at få udskiftet de gamle termoruder og det faldefærdige tag. Alle de løsninger, man både kan mærke økonomisk, men som også er miljømæssigt forsvarlige, der synes jeg ikke, det giver mening andet end at sigte efter det. Men det er en stor investering at få både moderne energiruder og nyt tag
Og derfor så går vi lidt rundt om den varme grød og synes, det er en meget stor og svær, men nødvendig beslutning. Lidt senere på morgenen, 10 minutter i 7, der får vi besøg fra Boligejernes Videnscenter og skal blandt andet høre, hvad boligejere selv kan gøre for at motivere dem til at give deres hus en energirigtig ansigtsløftning, så at sige. Og endnu senere på morgenen, 7:15, der spørger de den grønne tænketank Concito, hvad der egentlig skal til for at gøre et ældre hus energivenligt, og hvordan man kan gøre nybyggeri så CO2-neutralt som muligt. Klokken er 10 minutter over 7. Nej, 6. 10 minutter over 6. 10 minutter over 6, så er der ingen tvivl. Er du egentlig i tvivl, når nogen siger til dig, at ugler er kloge? Ja, det er du ikke helt sikker? Hvis overhovedet på ingen måde kloge. De er tværtimod ikke særlig. Hvad med det der med, at tyre, de går amok, når de ser noget rødt? Det kan godt være, der er noget. Kunne der ikke være noget med det kunne det måske godt. Hvad så med det der med, at duer altid kan finde hjem? Det tror jeg på. Ringduer. Nej, hvad hedder den? Brevduer. Brevduer, ja. Og bjørne, de kan jo godt give honning, ikke? Det tror jeg. Eller hvad? Okay. Jeg står her med en bog, der hedder 100 myter om dyr. Anders Kofod, den har du skrevet. Godmorgen og velkommen. Godmorgen. Hvorfor har du egentlig det? Først og fremmest så synes jeg, at det burde være en folkepligt at aflive myter, især i disse tider, ved at vi bliver tæt bumpet med fake news konstant. Så på mit eget felt, biologien og zoologien, så vil jeg meget gerne aflive myter. Bare fordi det bør man gøre. Men det er også lidt bredere, så har de lidt konsekvenser. Nogle af de her myter har store konsekvenser for dyrene, for eksempel. Okay. Hvis vi for eksempel går og forestiller os, at hajer ikke kan få kræft, som er en myte, og bagefter æder hajerne, for så får vi måske ikke selv kræft. Så vi dør af kræften, fordi det hjælper ikke, men 2, vi afliver også en truet dyreart. Så på den måde har det store konsekvenser. Hvis vi tror, at pindsvin kan lide mælk og stiller mælk ud til dem, så gør vi altså ikke pindsvinet en tjeneste, fordi de er laktoseintolerante. Så derfor vil jeg også gerne aflive dem. Du er biolog og forfatter til flere bøger om dyr. Er det sådan, at vi har rundt, tror jeg, forkert om dyr? Ja, i meget høj grad, og måske også i stigende grad. Det virker lidt til, at vi er blevet flyttet meget langt væk fra den virkelige naturlige verden til en slags Disney-naturlig verden, hvor vi får vores information om dyrene jamen fra Bambi på glatis, i stedet for at komme til det rigtige er. Og det er en tendens, jeg synes, jeg ser. Og nu skaber jeg måske en myte, for det er ikke noget, jeg har forestillet i. Det er din forestilling i hvert fald. Lad os lige vende tilbage til noget af det, jeg spurgte Jan om. Er ugler kloge? Nej, det er der intet, der tyder på. I hvert fald ikke klogere end andre fugle. Hvis du skal have en klog fugl, så skal du ud i kravefamilien eller papegøjerne. Men ugler ser kloge ud. Det er store øjne, og det er jo som bekendt 90% af det at være klog, det er at virke. Og se meget klog ud. Hvad med det der med tyrene og det røde? Tyrer rent faktisk farveblinde på den konto, så de kan ikke se forskel på en rød klud og en anden farve. De kan ikke lide klude, der vifter. Grunden til, at kluden er rød, det er, fordi det ser så sjusket ud, når man er tyrefægter, og der kommer tyreblod på ens fine hvide dug. Derfor er kluden rød. Det er virkelig en lidt modbydelig fakt. Ja. Hvad med duerne? Kan de altid finde hjem? Der er aldrig noget, der hedder altid. De har jo en utrolig evne til at finde hjem, ligegyldigt hvor meget man generer dem, og det er nærmest vanvittigt, og det har været svært at finde ud af præcis, hvordan de finder hjem, og man er ikke færdig med den proces endnu. Men selv duer kan fare vild, hvis de bliver forvirret nok. Og det er blandt andet af stråling og lyd fra vores verden, der forvirrer dem, men der er ikke noget altid i den her verden. Der cirkulerede sådan en historie på et tidspunkt om, at når grise får orgasme, så var det i 30 minutter. Hvad med den? Den er sjovt nok også kommet med i bogen, den var jeg også fascineret af. Den er der mange, der er kommet hen til mig, især kvindelige biologer har sagt det til mig. Måske lidt bebrejdende i virkeligheden. Og ja, det er der faktisk noget om, i hvert fald hvis vi sidestiller orgasme med det at ejakulere. Og allerede der kan man høre, det er måske ikke kvindelige biologer, der skulle komme henført hen til mig. Det er de handlige, det er ordnerne, der rent faktisk godt kan producere kontinuerligt i 30 minutter uden at stoppe. Så ja, den er vel delvis begrænset. Så det er ikke noget, der er sådan? Nej, nogle af dem er jo rigtige nok. Der skal også være indimellem noget, der er sandt, man kan blive lidt overrasket over. Og bjørne kan godt lide honning, ikke? Bjørne elsker honning, og øl, og larver, og natsværmer, og ja, men de kan også godt spise en hjort eller en lille pige med guldhår en gang imellem. Men jo, de kan godt lide honning. Hvor kommer alle de her myter fra? Du siger, noget af det handler om, at vi ser meget Disney og bevæger os meget i den der fiktionsverden. Men der er vel også noget, der sådan er overleveret fra tidligere generationer? Ja, nogle af dem er virkelig gamle. Altså nogle af de ældste, jeg kunne finde, er over 2.000 år gamle og skrevet ned. Jeg har været meget, meget glad for en gut, der hedder Plinius den ældre fra
fra over 79, som har leveret, han kunne have leveret hele bogen i virkeligheden, men jeg måtte begrænse mig lidt. Men det lader til, at vi som mennesker bare har en tendens til, at vi skal pinedød finde en eller anden forklaring på noget, vi ikke ved. Så behøver den ikke være rigtig, men det må meget gerne være lidt farverig, og der opstår myterne. Kan du huske nogle af hans? Han var meget god inden for bjørne, for eksempel. Han mente, at en bjørneunge, den blev født uden form, og så skulle den slikkes i form af sin mor. Det er en af dem, han har givet os, men ellers den mere kendte, at en strus, når den bliver bange, så stikker den hovedet i et hul i jorden. Sindssygt fascinerende billede, men lidt upraktisk, hvis man forestiller sig det. En strus, der lige skal vente på, at løven ikke tager den, for jeg skal lige hakke et hul i jorden. Det giver jo ikke en mening, hvis man tænker det igennem. Der er ingen basis for at sige sådan noget. Ja, der er jo altid et lille touch af sandhed i enhver god myte. Når en strus sover eller bliver bange, så lægger den sig fladt ned på jorden, så lægger den sit hoved helt langs jorden, og så ligger den der som en stor fjerkost, men man kan ikke se hoved og hals, for den ligger skjult i græsset. Så hvis man står lidt på afstand, så ser det ud som om, at den måske har gemt hovedet lidt. Så det er nok der, den er startet. Og så siger du også, at det nogle gange ikke er en fordel for dyrene, at vi går rundt og tror noget forkert om dem. Nej, det er meget sjældent en fordel, hvis vi tror forkert om dyr, fordi så behøver vi at behandle dem forkert. Og nogle gange så slår vi dem decideret ihjel. Altså, der er måske 200.000 hajer om året, der bliver spist i USA, fordi der kom en forfærdelig bog i 1982, der hedder Sharks Don't Get Cancer. Man har vidst i hvert fald i 150 år, at det gør de. Men bogen solgte sindssygt. Man kan købe produkterne stadigvæk, og så afliver vi hajerne fuldstændig uden grund. Men også bare på helt hemmelig basis, så er der jo rigtig mange, der gerne vil forkæle den lille hund omkring juletid med en chokolade, og hunde kan ikke tåle chokolade. Arne Kofoed, tak fordi du kom, og tillykke med bogen. 100 myter om dyr. Vi fik aflivet nogle af myterne, ikke dyrene, på klokken er 17 minutter over 6. Det der med at være ledig, ja, at være ledig er ikke bare at være ledig. Der kan faktisk være 80 forskellige måder at være ledig på. Det kan man læse om i Berlingske her til morgen. Og de der 80 forskellige måder at være ledig på, ja, det er jo altså i det kommunale behandlingssystem. Der findes 30.000 sider regler om beskæftigelse i det kommunale system. Det er jo en voldsomt stor dynge papir, og man kunne måske godt... Altså hvis nogen skulle få lyst til at sætte sig ned i den der mængde papir og tænke, det er da godt nok fuldstændig uoverskueligt. Skal vi ikke bare sætte en tændstik til det hele og så begynde forfra, så vi kan forenkle reglerne lidt. Så skal man måske ikke bebrejde folk for at få den tanke. Og det er faktisk den tanke, som kommunernes formand Martin Damm lufter i Berlingske her til dag. Eller her til morgen, fordi han siger, at de her utrolig mange regler, ja, de spænder i nogle tilfælde direkte ben for, at de ledige kan komme i job, og så sluger de alt for meget tid. Faktisk så bruger sagsbehandlerne 3/4 af deres arbejdstid på at administrere de nuværende regler, ifølge en opgørelse fra Kommunernes Landsforening. Martin Dams hedeønske, som han lufter af Berlingske Tidende, det er, at man måske kan forenkle på den her måde, at de her 80 undergrupper, eller de 80 forskellige måder at være ledige på, at man i det mindste kan barbere det ned til 5 undergrupper. Ja, det kan jeg godt forstå. Det må være meget, meget ubekvemt at have med så mange kategorier at gøre. Morgenavisen Jyllandsposten skriver om en ny form for miljøsnyd, kan man godt kalde det. Det er måske i virkeligheden meget værre end det, vi så med folkevogn og snyd med dieselfiltre. Politiet lavede i omkring påske i sidste uge og i påsken nogle kontroller af lastbiler i Sønderjylland. Man stoppede simpelthen 35 lastbiler, og 9 af dem, der var det her særlige NOx-rensesystem slået fra. Det er sådan et system, man sætter til motoren for at filtrere udstødningsrøret. Og det vil sige, at hver 4. lastbil sådan set kørte rundt uden at filtrere sin udstødning. Alle lastbiler, hvor det blev afsløret, jamen, de var fra Østeuropa. Man kender også fænomenet fra Norge. Der har man også oplevet, at 70% af de undersøgte lastbiler havde snydt. I Tyskland kender man det også. Det er knap så voldsomt. Det er 20%. Nu vil Transportministeriet have kigget